Vi skal videre. Den næste indlægsholder har jeg fået besked på at præsentere en kvinde, som er gået fra det konventionelle til krystaller. Hun kan få lov til at selv at præsentere sig selv lidt mere, men hun har en gave til jer sidst i sit oplæg, så det kan I godt glæde jer til. Velkommen til scenen. Jeg tror ikke, der er tæt. Jo, det var der. Hej, jeg hedder Marianne Kirkskov, og det er rigtigt, som jeg er blevet introduceret, at jeg er gået fra kitler til krystaller hen over de sidste årtier. Og hvis I synes, at noget af det, jeg kommer til at præsentere for, eller det vi alle sammen kommer til at lave her i slutningen af mit oplæg, at det er lidt underligt, så vil jeg bare sige velkommen i klubben. Fordi det synes jeg faktisk også selv de første 40 år. Så det har taget mig rigtig, rigtig lang tid at vende mig til at gøre det, jeg gør, lave det, jeg laver. Fordi jeg har brugt rigtig, rigtig lang tid på virkelig at forsøge at være en helt almindelig læge. Det lykkedes bare ikke. Så på en eller anden måde, så var jeg nødt til på et tidspunkt bare at lægge mig ned på ryggen med alle fire stænger lige ved og sige, okay, jeg overgiver mig, nu gør jeg det, jeg gør bare det, jeg mærker, jeg skal gøre. Og hvad er det så, jeg gør? Jo, det er det, at jeg arbejder i min klinik med healing, med kanalisering, med energimedicin, og grundlæggende set på en måde, hvor jeg sender lys ind i menneskers kroppe og til forskellige organer, og at hver eneste behandling er fuldstændig unik. Og min pointe med at sige det lige nu er ikke så meget, at jeg gør det, for det ved jeg, der er andre, der gør også, men pointen med det, jeg siger lige nu, er egentlig, at det er muligt at arbejde med lys specifikt, og at det er muligt at gøre det og bringe det ind i den fysiske krop. Grundlæggende set er vi faktisk væsener, som er, hvad skal vi sige, vi kan ikke undtage vores fysiske kroppe fra det, der handler om kvantemekanik. Og i bund og grund er det her fuldstændig jordnært, det jeg står og fortæller, fordi det er egentlig bare en naturlig konsekvens af kvantemekanik, som handler om de allermindste dele, bitte små partikler, og om hvordan de opfører sig. Og vores kroppe består også af de her bitte små dele. Og det betyder, at kvantemekanik i virkeligheden også har stor relevans, når vi taler om helbredelse, når vi taler om det, der handler om at få det bedre. Så derfor skal vi til sidst lege med lys, alle sammen. Vi har aldrig fået lov til at lege med lys, og det er edderbanken på tide, at vi gør det. Så det skal vi gøre alle sammen her, og jeg vil guide jer. Og så tænker jeg, gud, det kan jeg da ikke finde ud af. Men så siger jeg, jo, det kan du godt. Din hjerne kan ikke forstå det, men det er noget andet. Vi kan godt gøre alle mulige ting, som vores hjerner ikke kan forstå. Og det er på tide, at vi gør nogle ting og tillader nogle ting, som vi ikke nødvendigvis forstår, men som faktisk stadigvæk absolut kan lade sig gøre. Jeg vil sige, at for mit eget vedkommende, jeg blev spurgt, om jeg ville holde det her oplæg allerede for godt over et år siden. Og på det tidspunkt, der tænkte jeg bare, yes, det vil jeg meget gerne. Og det vil jeg stadigvæk gerne, og jeg er glad for, at jeg står her. Men ikke desto mindre, så blev jeg selv efterfølgende diagnostiseret med brystkræft, og er blevet opereret 23. januar i år i begge bryster. Og det fik fuldstændig hele min verden til at brase sammen, virkelig godt og grundigt. Og især det, jeg ville kalde for min egen forståelse af mig selv, her kom jeg, den her læge, der nu endelig havde overgivet sig til det spirituelle og hjælper mennesker og redder verden, og jeg skal komme efter dig. Det var jo rigtig fint alt sammen, men på en eller anden måde, så havde jeg virkelig brug for, at der var en hel masse, der braste sammen ind i af forestillinger om det. For jeg havde virkelig, virkelig brug for at få lov til at være et helt, helt, helt almindeligt menneske, som har brug for venner og familie og er ked af det og ulykkelig og har alle mulige, også almindelige ting, man laver og også laver noget andet end at redde verden. Så virkelig, virkelig, virkelig havde jeg brug for den her totale kollaps, hvor jeg var angst i
jeg tror, at de første 14 dage, 3 uger, der sov jeg overhovedet ikke, fordi jeg var så angst. Og samtidig så havde jeg tanker som, at når jeg nu alligevel ikke kunne finde ud af at lade være med at få brystkræft, ikke? Så kan jeg sgu lige så godt lukke og slukke nu. Det kan fandme være lige meget. Så okay, Gud, så nu kommer jeg, ikke? Så den der totale, sådan, nå, jeg fejlede, det var ærgerligt, men så kan vi så godt lukke og slukke med det samme. Og det er klart, at den slags tanker får man ikke særlig meget energi af. Rent faktisk, så er det svaret til at amputere sig selv fuldstændigt. Det er sådan en slags spirituel harakiri på en eller anden måde. Sådan. Og det var jeg i gang med at lave i den periode. Jeg havde så meget brug for min familie. Jeg havde så meget brug for venner, og der var heldigvis nogle rigtig dejlige kolleger, der hjalp mig med healing, så det sprøjtede ud alle steder. Så derfor så var det for mig en meget nødvendig ting på en eller anden måde, men samtidig også, det var virkelig, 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 det var faktisk som at dø, og så genopstå bagefter. Men på det tidspunkt, hvor jeg døde indvendigt, der vidste jeg jo ikke rigtigt, om jeg ville genopstå. Altså, det vidste jeg jo ikke endnu. Så derfor så var det virkelig meget, meget endeligt. Nå, men jeg blev opereret den 23. januar. Det valgte jeg at gøre, for jeg turde ikke andet. Jeg er læge, og jeg turde ikke at stå i den situation, at jeg ikke ville kende svaret på min tilstand. Og det kan man kun få via operation. Så derfor så tænkte jeg, okay, det kan jeg godt leve med. Men jeg var langt mindre sikker på, om jeg ville have kemo eller stråler, hvis det var det, jeg fik tilbudt. Det vidste jeg simpelthen ikke, og min krop og hele mit system skreg i hvert fald nej til det. Men skæbnen ville, at jeg faktisk hverken skulle have kemo eller stråler, der var ingen spredning. Så selvom det var i begge bryster, så var knuderne så tilstrækkeligt små under 2 cm, så der ikke blev tilbudt nogen efterbehandling ud over tamoxifen, det her antiøstrogen, som jeg så sagde nej til, fordi det ville jeg simpelthen ikke. Jeg ville ikke gå og tage piller hver dag, og så minde mig selv om noget, der lignede at være syg, for jeg følte mig faktisk rask. Og jeg var absolut også igennem det på sygehuset, der hedder, at lægen forsøgte at sige, eller sagde til mig, at det var ikke så godt, at jeg ikke ville have tamoxifen og sådan noget, og så sagde jeg, ved du hvad, du kan fortælle mig alle mulige plancher om, hvad overlevelsen er, hvis jeg får det, og hvis jeg ikke får det, og det er fint nok. Og forskellen i procent, det var 1% overlevelse på 10 år, hvis jeg tog tamoxifen, så sagde jeg, det tror jeg skulle jeg overlever, den procent der. Så det var ikke nok for mig. 1% i mere overlevelse på 10 år. Og den var 92 i forvejen. Så derfor så tænker jeg, nej, det skal jeg så ikke have. Og så sagde jeg også til hende, ved du hvad, du kan jo ikke fortælle mig, rent procentvis eller noget, hvor meget fordel jeg har af at gøre alle de ting, jeg gør i forvejen. Du kan ikke fortælle mig, hvor meget bedre det er for mig, at jeg gør alle de spirituelle ting, jeg gør, eller at jeg spiser basekost, eller drikker basevand, eller gør alle mulige andre ting. Det kan du ikke fortælle mig, sagde jeg. Men det er jo stadigvæk en virkelighed, der findes. Men det kan du ikke fortælle mig. Så jeg vælger, det mit liv, så jeg vælger det her. Så langsomt så genopbyggede jeg mig selv efter det, og det tog rigtig lang tid. Det gjorde det virkelig. Men til gengæld så føler jeg nu, at jeg står et langt, langt, langt stærkere sted, end jeg gjorde, inden at jeg fandt ud af, at jeg havde brystkræft. For det første, der var der også en anden, der sagde, at jeg har opdaget, at jeg er dødelig. Og ved I hvad? Sjovt nok, det er vi alle sammen. Og ved I hvad? Det er ikke så skidt at ringe endda. Men bare fordi vi skal dø en dag, så friholder det os altså ikke fra at leve det liv, vi har bedst muligt, så længe vi har det. Og det er en enormt vigtig pointe, at vi skal ikke lade os skræmme af, at vi skal dø en dag. Og i øvrigt, så er der en mysteriefaktor ind over, fordi der er aldrig nogen, der kan fortælle, hvornår vi skal dø. Vi kan blive overrasket både den ene og den anden vej, når det handler om kræft. At nogen, de dør ikke, og nogen, de dør før man troede, og sådan noget. Alle liv har deres egen mysteriefaktor. Og det er fint. Det er ikke det samme som, at alt er ligegyldigt eller tilfældigt, eller man ikke kan gøre noget for sig selv. Nej, vi kan gøre så meget for, at mens vi er her, har det absolut bedst muligt. Der kan vi gøre rigtig meget, og det har vi fået rigtig mange gode idéer til i dag, hvad vi kan gøre. Og jeg vil sige generelt, det er vigtigt, at vi selv mærker efter, hvad for en vej vi har brug for at gå. At vi lytter til de indre meddelelser, der er i forhold til, hvad vej vi har brug for at gå, for at finde vores egen bedste vej. Og det er ikke det samme for alle, fordi det er forskellige, hvad skal vi sige, der er forskellige sammensætninger i forhold til, hvad det er for et behov, vi har. Så det er meget vigtigt, at vi tør at lytte til os selv, når vi går på den rejse,
hvis der er noget med cancer, også andre sygdomme, at vi simpelthen lytter til os selv, også når vi ikke nødvendigvis helt forstår, hvorfor vi gerne vil det, eller hvorfor vi gerne vil det. For intuition er ikke kommer, intuition, definitionen på det er, at det er et billede, der kommer uden forklaring. Det er faktisk definitionen på intuition. Det er, når der ikke er logik bag. Altså når man får et billede af et eller andet, man skal gøre, men man har faktisk ikke nogen forklaring på, hvorfor. Det er faktisk intuition. Og den har vi brug for, også når det handler om kræftbehandling. Der er mange af de her historier, der bærer præg af, at hvis ikke folk de var faldet ind og havde turde følge det, som de mærkede, jamen så ville udkommet også have været helt anderledes. Slet og ret. Vi tager lige et mere. Altså, så det her med at bruge lys til cancer og til andre sygdomme i øvrigt, det er faktisk noget, vi kan gøre helt konkret. Og jeg synes faktisk, det er noget, der er helt nede på jorden. Altså, vores kroppe udsender lys, og vores kroppe er i stand til at modtage lys. Uanset om vi kan forstå det eller ej, det er nærmest en konsekvens af kvantemekanik. Vi består jo af alle de her små bitte dele, som i sidste ende ligesom er lys. Så det er jo sådan set helt naturligt. Det er bare noget, vi ikke kan se, fordi vi kan ikke lige se den form for lys. Så Einstein har jo lavet fundet den sammenhæng i kvantemekanikken, der hedder E lige MC i anden. Og I bliver hørt i det lige om lidt. Nej, det gør I ikke. E betyder energi, M betyder masse, C det er lysets hastighed i anden. Det er matematik, det ved jeg godt, men det betyder bare, at energi står på den ene side af lighedstegnet, og masse, noget med vægt og kilo, står på den anden side af lighedstegnet. Og det betyder, at du kan beskrive det, der er i verden, både som energi og lys, og som masse i kilo. Og ved du hvad? Min krop har kilo, ja. Det har jeres også. Og nogen synes, det er for meget eller for lidt. Det er så en anden historie. Men bottom line er, at vi kan beskrive vores kroppe som en masse, eller vi kan beskrive vores kroppe som lys. Det er kendt viden. Det er ikke hokus pokus. Det er kendt viden. Vi er bare ikke vant til at tænke over det til daglig. Og det etablerede sundhedsvæsen er overhovedet ikke vant til at, ligesom at drage det til efterretning, når det handler om kroppe og sundhed og sygdom. Og det er et felt, som jeg virkelig mener, vi burde meget mere tage til efterretning og inddrage i alt, hvad der handler om at have det, altså, om velbefindende og helbredelse. Og i hele taget at få det bedre. Så skal jeg lige se her. Ja, vi tager en mere. Så ja, spiritualitet kan helbrede, men gør det ikke altid. Og det er igen det, jeg fortalte om før, det er mysteriefaktoren. At vi kan ikke vide, vi kan ikke sikre, vi kan ikke bestille mirakler, men vi kan tillade dem at ske, og det er noget andet. Det er noget andet. Vi kan tillade dem at ske. Og så har jeg lyst til at fortælle, at for eksempel, nu er det ikke det jeg fortæller nu, er ikke noget, der har noget med kraft at gøre, men det har noget at gøre med, hvad der sker, når vi bruger lys, eller hvad der kan ske. Og for eksempel i går, der var jeg hen og blive klippet hos frisøren. Det er derfor, jeg håber, at jeg ikke ligner en hund i dag. Det gjorde jeg i går, inden jeg blev klippet. Men jeg tog til frisøren, og det var rigtig fint, og det var sidste chance i forhold til at blive klippet til i dag. Og jeg er der, og hun siger, jeg har simpelthen hold i nakken. Det er virkelig skidt, og derhjemme, jeg græd simpelthen derhjemme før, og jeg skulle på arbejde, og jeg var lige ved at melde afbud og melde mig syg og sådan noget, men det gjorde jeg så ikke, og så klippede hun lidt videre. Så sagde han, det var sgu da ikke så godt. Og så sagde jeg til hende, ved du hvad, jeg er virkelig, virkelig glad for, at du kom på arbejde i dag, fordi ellers ville jeg komme til at ligne en hund i morgen, det ville være ked af. Så ved du hvad, jeg synes faktisk, at du skal have lov til at have noget healing, noget fjernhealing her, mens du lige klipper, så kan jeg give dig noget fjernhealing, så kigger hun på mig. Okay. Men hun sagde, hun havde ondt i nakken, så hun sagde, ja. selvom hun tænkte, ja. Nå, og så klippede hun videre, og så sagde hun så lige pludselig, det er altså mærkeligt, fordi nu begynder det at være meget varmt over i den der skulder. Det er virkelig mærkeligt. Og lidt senere sagde hun, nu kan jeg tage hånden op. Det kunne jeg ikke før. Det kunne jeg ikke i morges. Det kunne jeg ikke lige før. Hvad laver du? Det er underligt, siger hun så.
Så siger jeg, ja, men det er fint. Vil du, men skal jeg holde op? Nej, det skulle jeg ikke. Jeg skulle ikke holde op. Og det endte med, at da vi var færdige med at klippe, og hun var færdig med at klippe, og jeg, så var hendes healing også færdig. Og hvad hedder det? Og så sagde hun, vil du hvad? Altså, det er helt syret. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men det er altså helt væk. Ja, siger jeg så, det er fint. Og hvad hedder det? Det er et resultat af fokuseret lys. Og det, jeg gjorde, det var grundlæggende set at fokusere lyset i forhold til hende og den skulder, og jeg havde fået lov. Og så kunne jeg mærke, sådan som jeg nu er, har fundet ud af, hvor nørdet jeg er i den retning, at jeg kan sanse alle mulige underlige energier, og kunne også sanse hendes energier, og det er lige der, det er oppe i nakken. Så lige sådan, det kan jeg så, fair nok. Det er der også mange andre, der kan. Og selvom man ikke kan mærke alle de der ting, kan man godt bruge lys. Så det vil jeg lige huske at skynde mig at sige til jer. Men det, der handler om fokuseret lys, altså fokuseret intention, det er det, der er så uendelig vigtigt, og det er det, som alle mennesker kan bruge i deres eget liv, uanset hvad. Og det er det, som vi skal lave en øvelse på her til allersidst. Sådan en slags guided meditation, hvor vi skal lege med lys. Det er nemlig rigtig godt. Vi tager lige den næste slide. Så igen en note her. Brug lys i dit liv. Altså at fortsætte hele vejen til den anden side. Fordi det er også smart, fordi lyset er det, der går igennem fra livet, og så ind i døden, og så fortsætter. Så der kan vi ligesom bevare den her evighed, sådan så vi ikke hele tiden føler, at Gud, så er det slut, så er det hele slut, så er det åh oh, nej. Men at hvis vi tager lyset med hele vejen, så er det meget nemmere at komme igennem den overgang, der hedder at være fra fysisk krop til ikke at være det. Godt. Næste slide. Så nu skal vi lege. Og vi skal bruge fysisk lys. Og det, som vi skal lige nu, på 5 minutter, kan man det? Ja, det kan man godt. Nu bliver I sat på arbejde, det ved I godt, ikke? Og eftersom jeg kan sanse alle jeres kroppesystemer, så jeg holder øje med, om I gør det. Ej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Og I må gøre lige præcis, hvad I har lyst til, men nu får I muligheden, okay? Mit forslag til jer, det lyder, forestil dig et lys, der er hvidt, sølv, guld eller en anden farve. Lyseblå er også rigtig fantastisk, hvis man tænker, jeg vil gerne være på den sikre side. Så at bruge lyseblåt, det kan ikke skade nogen. Og det der kan heller ikke skade nogen, men det kan virke kraftigere, så lyseblåt er super fint. Og så se og føle det som om, at det er noget fysisk lys, der ligesom kommer ind fysisk i kroppen, ind og ud af kroppen. Altså som at det suger ind gennem huden, at det suger ind alle vejene, eller hvor det nu har lyst. Så se det som det. Og I må godt gå i gang nu, fordi vi har ikke så meget tid. Så prøv lige at høre, det er ikke noget mere fedt med, at Gud gør det nu rigtigt. Nej, I går bare i gang. Og prøv at høre, I lader bare som om, I er en dejlig, dejlig køkkensvamp. Den ved ikke en skid om noget som helst, men den kan godt suge. Så prøv at høre, at jeres kroppe er fuldstændig ligesom sådan en køkkensvamp der. Så giver den bare lov til, ja, mine hænder gør sådan der, når der skal healing. Så I giver bare jeres kroppe lov til at suge ind. Og når mine hænder gør sådan der, så betyder det altså, at I laver noget, skulle jeg helt så sige. Så sker der noget, det kan jeg mærke. Der er overhovedet ikke tvivl om, at det suger ind alle vejen her hos jer. Og I får lige præcis det, I har brug for enkeltvist. Det kan godt være individuel healing selvom, individuel lys selvom, at I er så mange mennesker. Fordi det styrer jeres eget system. Jeres eget højeste sørger for, at I får det, I skal bruge, hverken mere eller mindre. Så på den måde, så regulerer det sig selv. Og der strømmer masser ind alle vegne. Det går rigtig, rigtig fint. I er rigtig gode. Og jeres kroppe kan meget mere, end overhovedet har nogen mulighed for at fatte, at de kan. Men prøv at høre, det er helt nede på jorden. Det er ren kvantemekanik. Det er bare lys. Og at se det som billeder hjælper simpelthen jeres system til at lade det få lov til at ske. Det hjælper simpelthen jeres system til bare at overgive jer til, at det kan suge ind. Og det gør det rigtig, rigtig, rigtig fint. Og der er virkelig, virkelig gang i den. Og hvad sker der så, når vi får alt det her lys ind i kroppen? Jamen der sker så det, at det er en hjælp til heling. Det er en hjælp til heling, uanset hvad det er, der er galt i virkeligheden. Så er der noget, der kan komme på plads, når der kommer lys ind. Så får vi energi til at slippe måske nogle gamle traumer, nogle gamle følelser, nogle gamle fysiske ting. Det får vi mulighed for simpelthen at slippe og opløse via lys, opløse inde i vores system. Og vi kan også godt koble en intention på, sådan så vi kan sige, om jeg vil gerne
jeg ønsker mig, at det her lys, jeg trækker ind lige nu, må hjælpe mig med det eller med det. Det er egentlig ret enkelt, og det er ekstremt effektfuldt. Og vi skal droppe den der med at forsøge at forstå, men vi skal holde intentionen, og vi skal invitere det lys ind. Og det kan vi bruge i alle mulige situationer. Det kan vi rigtig, rigtig fint bruge i mange situationer. Også for eksempel, hvis vi som kræftpatient, eller hvis der, dem, der har kræft, kan for eksempel forberede sig, før man tager på sygehus eller sådan noget, ved at suge masser af lys ind og sende lys ud i forvejen, ud til sygehus og alle vejen, sådan så der ligesom er beredt, når man kommer, så man kan have oplevelsen af at være velkommen. At man simpelthen selv sender en masse lys i forvejen, sådan så, at det er et rart sted, så det kan blive til et rart sted at komme, og dermed man kan få noget støtte og noget hjælp i den situation, man nu står og skal ind i og skal have en samtale eller noget behandling eller sådan noget. Så kan man få utrolig meget støtte, også for eksempel under kemoterapi, at se det som at tage så meget lys ind i hele kroppen for at minimere bivirkninger. Prøv at høre, det kan godt lade sig gøre, at minimere bivirkningerne på den måde ved at simpelthen have en intention om lys hele vejen ind i kroppen, således at man udelukkende får de positive virkninger ud af kemoterapien, mens at alle bivirkninger, de bliver simpelthen opløst. Det er så kraftfuldt. Det er så kraftfuldt. Det er på tide, vi tager kraften ind i os selv igen, og ligesom ejer den igen, for vi har den meget mere, end vi har fået fortalt. Vi har faktisk slet ikke fået det fortalt. Det kan man kalde tilbageholdelse af information, kære venner. Det er det, der er i gang med at dukke op igen. Det er derfor, at der kommer så mange dejlige, ulydige kræftpatienter, som har deres egen mening om, hvad helbredelse, hvordan helbredelse det kan komme til stede. Og det er der virkelig, virkelig heldigvis rigtig mange, som tager til sig, og som vælger deres egen vej, mærker deres egen kraftfuldhed. Det er der rigtig mange, der gør. Og det er så fantastisk, fordi at alle hver en af dem, som egentlig viser vejen for at andre kan gå deres egen vej, som kan have deres helt sin egen smag og helt sin egen indhold. Der er forskelligt indhold i de her rejser, livsrejser. Så noget med egenomsorg, kærlighed til sig selv, det er et meget stærkt budskab, som der ligger hos enhver, der har haft en kræftsygdom, der er det at fokusere på egenomsorg og kærlighed. Det, der er en nøgle i forhold til at finde ud af, hvordan jeg går videre herfra. Hvad er kærligt for mig nu? Et enkelt spørgsmål, men svaret, det kan godt være et, som man har brug for at virkelig at kigge efter og undersøge, hvad er det egentlig, der er kærligt for mig nu? Simpelthen. Godt. Så vil jeg lige afslutte meditationen. Og, altså, jeg står her, og de tænker, hvad laver hun der? Ikke? Altså, men prøv at høre her. Det er derfor, det skulle tage mig 40 år at vende mig til det. Okay? At jeg skulle stå sådan med armene og sådan noget, men de passer sig selv. Jeg styrer dem ikke. Men de er med til at sørge for, at energien den fungerer fint for jer alle sammen. Og det går rigtig fint. Vi er næsten færdige. Så der er stadig, prøv lige at høre jer, der er stadig noget, I kan modtage, specielt ude i siderne. Altså bare fordi jeg står midt for, så har jeg ikke glemt jer herude, vel? Og i øvrigt, så er det jeres eget lys, det er jo ikke mit. Så I har alle sammen den her fuldstændig specifikke, direkte adgang. Det er ikke mig, eller mig I suger af, eller niks. Det er jeres egen, private, lækre tilgang. Så husk nu lige, at I har det alle sammen, uanset om I sidder på bagerste eller forreste række. Det har ikke noget med det at gøre. Så tag nu lige, og så træk lige vejret. Det er sådan en smart opfindelse. Så træk lige vejret, fordi når vi trækker vejret, så kan vi ikke undgå at tage det ind, der er godt, som er. Godt, så blev vi faktisk færdige. Det var godt, I lige fik trukket vejret. Der er også grænser for, hvor længe man kan holde vejret, så det er rigtig godt. Men så nu har I, prøv lige at høre, I har alle sammen fået lys endnu. Jeg vil stille et spørgsmål her til slut. Hvor mange herinde har mærket bare et eller andet i kroppen under den her lyshalløj? Og I kan bare gøre sådan her. Godt så. Der er en pæn skov af hænder her. Så det er bare en lille tilkendegivelse fra jer, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Så jeg ved ikke, er der tid tilbage?
Eller har jeg bare gået helt vildt over, eller hvad? Tak.